fået lidt tid til at få vasket hjernen. Jeg vasker det grå væk, og så kommer der alle farverne frem. Let's go. Hvem er det, der er blevet begravet her? Personen, der ligger er begravet der, er OK. Kan du ikke læse, hvad der står her? Måske, hvis jeg lige rykker dem mere. Hvordan vil du like den her video? Med et tommel op. Der står cookie. Men lidt, hvis vi tager et O mere, så det bliver cookie. Det er yin og yang, men der er ingen yin i yang. Oh no. Hvis vi nu drejer den rundt. Det er okay, vi tager og gør sådan der. Et par sokker plus en vaskemaskine er lige med kun én sok. Men hvis din sok er blevet væk, så køb nogle nye. Køb nogle værsingersokker. Du får både et gult par og et sort par. Ind på værsinger.com. Vi giver den her panda. Jeg skal holde den i live i 15 sekunder på trampolinen. Åh, 25%. Panda, jeg håber, du har haft et godt liv, fordi jeg er færdig med at redde dig. Drø? Ysæ? Skal vi ikke lige vende det her skilt om? Åh, så er det lidt nemmere og ikke knap så hard at læse. Åh, ja tak. Jeg vil gerne fiske. Joink. Fiske likes. Ligesom på den her video. Hey, tak fordi du har liket den. Lad os lige få luret, hvad det er, han har på skærmen ham her. Hey, buddy, er du okay, jeg lige kigger med her? Og har du skrevet til din mor? Måske gør så, han ikke opdagede det i stedet for. Hvad er det her for en ubalanceret sumo-bryderkamp? Buddy, kan du ikke lige blive lidt mindre? Det kunne godt. Jeg kunne faktisk godt spise en donut lige nu. Og det tror jeg også bare, jeg gør. Jeg æder den. Giv mig mere af den. Do not judge me. Ja, det er en abe, der sidder i et bad. De aber har jeg faktisk set før, og det er over i Japan, at de er gør det. Det er Tinder. Nope, ikke ham. Og ham kan vi godt vælge, fordi at jeg er åbenbart en lille havfru. Nej, ham her vil jeg gerne have. Han er 937 år gammel. Hvad skal vi have i salaten her? Lad os lige slice det, fordi det ser vist ikke ud til, at det kommer rigtig kommer ned i. Sådan der. Giv vi glip af noget? Ej, en lille smule. Åh oh, nej, vi skal redde ham. Vi kan lige lave en lille tegning her. Sådan der. Jeg har lavet en bro, makker. Bare rolig. God, en beskidt bil. Så er det godt, vi har en sød lille svamp her, vi lige kan bruge her. Så er bilen helt ren. Let's go. Det bliver lige 10.000 kroner for at vaske din bil, tak. Eller smid en kommentar, så slipper du for at betale. Det her, det er da noget af et avanceret stykke puslespil. Jeg har luret den. Det her, det er en hund med en pistol, der spiser tyggegummi. Hallo, buddy. Det kan du sgu da ikke gøre, det der. Hallo. Smæk ham en. Træk ham væk. Hug hans arm af. Smæk ham en med tasken her. Sådan der. Grøn lys plejer at være i toppen, ikke også? Ah, okay. Skal vi tage den ned i bunden i stedet? Okay, det gør vi så. Så lad os lige få sat lysene ind her. Sådan der. Perfekt. Åh, hæng fast, buddy. Jeg hejser op. Bare rolig, jeg hejser op. Jeg har dig, buddy. Sådan der. Nå, telefonen løb tør på batteriet. Okay, vi lader lige hans telefon op her, sådan. Ja, knap så stress. Okay, måske skulle han ikke have lagt en telefon i baglommen, som jeg var ved at lade op til mere end max, fordi nu den sprøm i luften. En T-Rex, der gerne vil tage en selfie, men det kan ikke, for nogle små arme. Okay, han har ikke små arme. Sådan der. Kan du tage den nu? Så, okay, dernede fra. God selfie. Hvad er du kommet i fængsel for? Du er fuld af kærlighed, kan jeg se på din arm. Kan vi hjælpe dig med at komme af med den her lille fængselskugle her? Sådan der. Hvad kunne du tænke dig måske også at få noget andet tøj på? Nu er du bare en mental patient. Han er død. Er det en enhjørning, han har fået i stedet? Der er et eller andet fuldstændig galt her. Fordi ham der, han ser alt for glad ud på en mandag. Men det er måske derfor, at vi lige skal fiske kalenderen. For jeg er ret sikker på, at man ser sådan der ud på en mandag. Og en onsdag, der er man altså heller ikke lige så glad. Men at man er ikke nær så slem som om mandagen. Og nu er den perfekt, fordi man er super glad om fredagen. Øj, kærlighed mellem to mennesker. Dø. Først går han op, så kommer hun gående her. Dø. Sådan der. Game over. De er der. Forelsket og bundet. Vent, var ham her ikke? Ham vi sådan teknisk set tidligere myrdede lidt, da vi vaskede ham fuldstændig ren. Og nu er han bare blevet en tandfe. Hvad var det for en kemikalie, vi brugte? Nej, det her det er et scenarie. Lille pindsvin. Åh, kærligheden er overalt. Kærlighed gør ondt. Ja, hvis du er pindsvin. Det tager kun 5 minutter at handle i Fakta. Jeg mener, gå på toilettet. Men hvis du har telefonen, og du går på toilettet, så tager det i hvert fald en time. Du sidder ikke og ser den her video, mens du er på toilettet, vel? Hvor er hjernen? Okay, der. Midten. Toppen. Midten. I siden. Jeg har fundet den. Den er lige her. Okay, jeg tror lige, vi sletter alle beviserne for, at det er det skete. Men det der, det skal vi da ikke slette. Ja, det der, det vil vi i hvert fald gerne. Hvorfor? Hvad er det, der er lavet? Hvad der er sket? Okay, den skal vi også lige slette. Men det er meget fint, vi lige har de her søde familiebilleder tilbage. Det er jo det er helt okay. Dem skal vi ikke have slettet. Du tisser forkert. Prøv at ramme toilettet i stedet. Okay, never mind. Jeg hjælper dig. Jeg skal nok hjælpe dig her. Sådan der. Åh nej, det er stadig. De glider hen over hovedet på dig nu. Det er ikke så godt, det her. Så, sådan der. Grøn skal have et bad, efter han har tisset ham der. Et eller andet galt her. Huh? Nå.
Åh, det spejlvendte billede vendt forkert. Har du nogensinde hørt om en kentaur? Det der, det er en kentaur. Jeg ved ikke, hvad det der er. Det er i hvert fald den nederen måde af kentaur, men måske hvis vi lige plopper, bytter rundt her. Sådan. Vent, der er stadig noget galt. Der er stadig noget galt. Det er meningen, at fire ben, ikke? Sigt. Åh, en romantisk tur i Frankrig, fordi det er Eiffeltårnet sidder ned under. Lose. Nej. Love. Ligesom al den kærlighed, jeg givet den her video. Tusind tak for det. Endnu en omgang Tinder. Og den her gang, der er jeg Kleopatra. Muggeste Egypter, der nogensinde eksisterede. Oh, skal jeg giftes med Ramsay? Lad os matche med Ramsay. Jeg redder den fisk, vi har sat ned på land der. Sådan der. Ah, okay, vi plopper ned i vandet. Hallo, fisk, kan du svømme? Woo! Okay, chill, fisk. Chill. Lige ned i vandet. Goddammit. Hvis du gerne vil ind ad den dør, Marker, så skulle du lige have rykket stigen eller døren lidt tættere på. Sådan der. No, de kigger på deres telefon. Og ser ikke, at der er et hul foran den. Gå den anden vej. Også dig. Den anden vej. Hvad er det her? Den her pizza, det ligner altså et eller andet, der er... Noget, der er løgn, vil jeg bare sige. Men vi skal skære den ind i to stykker. Bare skære den ned imellem her. Er det to? Var måske ikke lige 50%. Åh, det er godt nok. Hey, hvilket stykke vil du have? Åh, der er en hund, der skal tisse. Åh, begynd at tisse. Åh, det var faktisk perfekt ramt. Hvad mangler der i det her billede? Maden. Der er ikke noget mad på det bord der, og jeg synes, jeg begynder at blive en lille smule sulten. Men så sidder han bare der og smæsker sig en champagne under måneskinnet der. Og okay, der er masser af kærlighed mellem dem. Okay, fair nok. Åh nej, det skæve tårn i pizza er ikke noget, vi skal rette op. Vi skal bare få det til at passe ind. Åh, mine øjne, de bliver da helt wonky at glo på det her. Hey, jeg fik den faktisk til at matche. Hjælp! Og vi fisker lige en zombie fast her. Åh, du redte mig. Du er det der. Den tak, lille pige. Jeg æder med mig sulten her. Jeg føler mig lidt sådan en val, der bare æder krill. Men jeg skal æde dem alle sammen. Kom her, der er kun en enkelt tilbage. Kom her, kom her. Vil hun have hans hjerne eller... joink. Tag pengene. Ja, tak. Det gælder om at være positiv. Jamen, jeg er rimelig negativ med den her røde mursten. Jamen, så tag min grønne gurk. Om det er jo ikke nok, at den bare er grøn. Nej, men så kan du putte den ind i, og så bliver den plus. Det er positiv. Åh, hvor smart. De fandt helt selv ud af det, de to. Følg efter dit hjerte. Jamen, det gør vi så. Men lad os lige få hjernen med samtidig. Tænk ud af boksen. Hvad hvis jeg bare tænker på hovedet i stedet? Og bliver til en flagmus. Nå, jeg kunne godt bruge et kram. Okay, kæmpe kram. Så er der en krammer. Der kommer en stor tyr efter. Hvad vil du gøre, tyr? Det var det værste mor, jeg havde set i flere år. Men jeg skulle finde alle beviserne. Der er et bevis der. En kniv. Hvad har vi ellers? Der er også et våben. Skudhuller. De blev simpelthen skudt. Back den, gutter. Vi tager den med ind til DNA-prøver. Det er sulten T-Rex. Sådan der. Du skal nok få lidt morgenmad her. Okay. Så meget skal du heller ikke spise. Don't panic, it's organic. Det er ikke engang morgenmad. Det er bare donuts hele bundet. Jeg skal tage et foto, der får allerflest likes. Det ved jeg da godt, hvordan jeg gør. Sådan der. Det blev perfekt like. Fang tyven. Og det gør vi ved at tegne sådan en tegning her, hvor det er, tyven falder ned til os. Eller hen til os. Sådan der. Det skæve tårne pizza. Jeg er fuldstændig ligeglad med, når det er, der kommer et pindsvin, der serverer. Prøv at se, hvor meget spaghetti med kødsovs nede i Italien. Let's go! Jeg elsker spaghetti med kødsovs. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Jeg skal ud og lave spaghetti med kødsovs. Husk at like videoen, hvis I ikke allerede gjort det. Subscribe. Hej hej.